Jeg vil vise, hvordan man kan lave et ordbillede eller en ordsky i Tuxedo. Her er inde på Tuxedos hjemmeside, og hvis jeg går ind i Create, så er det herinde, jeg kan læse teksten ind, altså de ord, jeg gerne vil bruge, og det billede, jeg gerne vil bruge. Allerførst så vil jeg have løftet noget tekst ind, som skal bruges til ordbilledet. Og der er flere muligheder. Enten så kan man indlæse en fil, men det skal så være en helt simpel tekstfil, en Word-fil, du bruger ikke. Eller man kan skrive adressen på en webside, hvor teksten fra websiden så indgår. Eller man her kan skrive noget tekst. Og det er faktisk den mulighed, jeg vil bruge. Og jeg har et eller andet sted, har jeg min tekst stående her. Det er nemlig udviklingsprojektet. Så jeg lige kopierer al teksten der med Ctrl C eller Command C på en Mac, og så sætter jeg det hele ind her med Ctrl V. Sådan. Og så Submit. Så klikker jeg lige vinduet væk. Går der lige et øjeblik. Og så er den kommet frem. Så kan jeg se, at det er min egen tekst, der er puttet ind. Og nu vil jeg så have et andet billede på. Det foregår her i Shape, hvor jeg kan vælge mellem nogle former, som allerede ligger i Tuxedo. Et æble for eksempel, så kunne det se sådan her ud. Men man kan også godt lave sine egne billeder, og jeg har faktisk lavet sådan en her, hvor jeg kunne tænke mig, at teksten står inde i bogstaverne og også får den farve, som bogstaverne har. Så jeg går lige ind i Shape igen, og så går jeg ned her, hvor der står Add Image, og så finder jeg lige den ligger her, sådan der. Og her der ser jeg så billedet som sådan et sort-hvidt billede, og der skal jeg så indstille, skal teksten stå i selve bogstaverne, altså det sorte. Eller skal den stå ude mellem bogstaverne, men jeg vil nu godt have den til at stå i bogstaverne. Accept. Sådan, så det var den rigtige form. Så mangler der lige det med farverne, og det foregår herinde i Word og Layout Options, hvor jeg kan sætte Use Source Color til Yes. Der er forskellige andre indstillingsmuligheder, man lige kan prøve sig lidt frem. Og så trykker jeg Accept. Sådan der. Nu kan man se, at farverne er på plads. Der er en anden ting, jeg også plejer at bruge herinde. Det er der, hvor der står Skip. Der får man en liste over alle de ord, der er i teksten, og der er en hel masse ikke specielt interessante småord, som man lige kan vælge at klikke væk. Sådan. Der er mange flere, men nu har jeg bare taget nogle af dem. Sådan der. Og så kan jeg... der er en hel masse indstillinger her, som man lige selv kan prøve sig frem. For eksempel orientation. Den er måske meget god. Nu er mit billede lidt skævt, så derfor så vil det være smart, at teksten står ikke kun horisontalt eller vertikalt, men at den har alle mulige vinkler. Så låser jeg lige det fast. Sådan der. Så hver gang jeg trykker på All her, så bliver der lige rystet lidt i posen, og vi finder en ny mulighed frem. Ja, lad os sige, at jeg er tilfreds med, sådan som det ser ud nu. Det tror jeg ikke, jeg vil være i virkeligheden, men nu er der ikke så meget tid. Så skal jeg have gemt mit billede, og det gør jeg heroppe i Save, Share, Print. Der er forskellige muligheder. Jeg kan gemme som et billede, forskellige størrelser, JPG, PNG. Eller jeg kan gemme som web, så skriver man lige et brugernavn og en titel. Og så skriver man, og så trykker på Submit. Sådan. Og så er det den kode, der står hernede faktisk. Den skal man lige kopiere, og så kan man indsætte den i en wiki for eksempel. Det virker desværre ikke i Fronter.